aften. Klokken, den er 4:30, og jeg skal vel lige fange en Pokémon. Jeg vil kigge. Jeg tænker, at jeg går en tur rundt her i aften til Frederikssund. Inden jeg kører videre ud til min mamma, så stiller mig. Jeg tog lige, jeg nåede ikke at optage det, jeg tog lige en doktrive, skulle jeg til at sige. En doodle, så jeg kan evolve til en doktrive. Doktrive, og hvor meget vejen er jeg? Jeg er på 46 km, tror jeg. Kan jeg kigge. Det er den, jeg også rigtig gerne vil have. Jeg kender Nation 1. Her der skal vi bare bruge en masse candy. Så der kan evolves. Kan jeg allerede, men det ikke. Det var her, der engang var super godt i Frederikssund. Ja, der ikke er. Ikke længere, du. Alle børnene løb rundt med is og fly og løb herover for at fange Pokémon'er, for der var et Pokestop, og der var godt gang i den. Det er der sgu ikke længere i Frederikssund. Hvad var det lige? Jeg solgte den, så den er der ikke, men er det nummer, vi er i gang i her? Så kører vi bare noget. Ja, jeg vil være godt igennem med de vores her. Jeg er 7,63. Jeg kan faktisk være med op på 100, ikke? Så vi kan få. Nej, ikke endnu. Lad os lige kigge en gang her. Hvor mange af de nye har I? Det kan I prøve at skrive, det kan I selvfølgelig skrive ned under her. Jeg synes, jeg er kommet okay igennem. Jeg er ikke igennem, men i gang hedder det. Nu skal jeg bare lige se her. Jeg synes, jeg hoppede nok forbi den lige før. Men jeg mangler sjovt nok stadig, og det driller. Christian, han er også efter mig. Han siger også, at jeg tror, jeg ikke har den. At jeg ikke har udviklet. Så skulle jeg nok ikke have solgt den, jeg lige fik. Den, jeg lige fik, var over. Det var bare. Nå, 46. Jeg mangler 4. Så kan jeg få en duno med dressing på siden, som vi kalder doktrive. Body 3 har jeg kaldt den. Men som sagt, det var her, der var rigtig godt på et tidspunkt. Der lå et pokestop lige der. Hvor der er pokestop. Og det fik borgmesteren fjernet. Så der var for mange børn, der løb rundt. Der er åbenbart nogen, der har noget magt og noget bestemmelse. Så den er blevet fjernet. Så må man helt derover på den anden side. Derover. Sådan er det. Desværre. Jeg kører videre og ser, om jeg finder noget. Og så går jeg nok en tur senere. Og nu er det som sagt den her uge, hvor jeg ikke har børn. Så nu er jeg ude i Frederikssund. Det kan godt være, at det blæser lidt. Og så møder jeg din Wobbuffet. Den havde vi jo, det var en af dem, vi rigtig gerne ville fange, men vi fangede den i går. Tristan og jeg. Men det, at jeg så fanger den igen i dag, det er jo fint. Så har man 2. Bare lige for at lige markere, ikke? Men som sagt, jeg går rundt herude. Smukt lækkert område. Videre med mig. Jeg løb ellers herover. Der var noget nearby, men det ser da okay ud. Hvis man ikke har de diverse ting her. Slummer, kalder vi den her. Tristan og jeg. Står helt i mørke ved sådan nogle vikingskib. Halløj. Og der var en ny Pokémon, jeg ikke har set. Den ligner lidt en guldsmed. Altså i billedet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det kan være, ikke kan skrive det. Men jeg kunne bare se, den var nearby. Hvad skal jeg vælge her? Der var masser. Der var lige en med de der. Tager lige den der også. En sådan en lille fælder der. Så det var lidt ærgerligt, for jeg havde faktisk håbet på, at jeg kunne fange den herover, men da jeg var på vej herover, så stod der, den var skredet. Sådan kan det gå. Jeg får gået nogle meter, sagde Peter. Det var rigtig sjovt, haha. Men sådan ser det ud. Nu, jeg står godt nok i mørke, men sådan det ser det ud om dagen. Skal lige have den der også, ja. Så håber jeg, at det kunne bare være fint, at lige få en ny Pokémon. Bare lige en enkelt, ikke? Sådan der. Ja, så må vi gå videre, når vi har fanget den her, ikke?
Det kan være, der kommer en viking. Jeg står helt mørke ved sådan en vikinglejr her i Frederikssund. Og der er... Jeg ved aldrig, om de kommer. Kom nu. En lorte... Undskyld, min sprog. Rokke. Jeg står helt i mørke her. Det er skrædsket. Ej. Nå, jeg læser videre, og så kigger jeg, om der er noget nearby, jeg ikke har. Den vej er altså lige her. Øv. Videre med mig. Når man bare får lyst til at løbe efter en Dratini. Altså, det er simpelthen så sjældent, vi ser Dratini, både i Roskilde og også i Frederikssund, hvor jeg er nu. Men jeg har lagt mærke til, at hernede ved havnen i Frederikssund, der er faktisk tit hele tiden Dratinis. Så jeg ved, Tristan, han vil gerne have en Dragonite mere. Så han vil sikkert blive glad, hvis jeg fanger en Dratini til ham her. Klokken er ved at være 8. Og som sagt, jeg håber, at jeg får... jeg vil bare gerne have én ny Pokémon i dag. Nu vader jeg rundt og kigger her. Der er simpelthen ikke til at finde noget her. Så jeg håber, at når klokken er 8, vores gamle strategi om, at når klokken den er hel, så plejer der at være et eller andet nyt godt inden for den næste halve times tid. Så jeg ved ikke, om den holder. Om det er bare en gammel skrøne, eller hvad det er. Men den der Dratini, den skulle være omkring det her pokestop, hvis den ikke når at stikke af. Så jeg prøver at kigge. Jeg går lige forbi Føtex der. Yes. Jeg har gået en masse kilometer her de her dage, det er godt. Når man har, normalt så har jeg kontorjob, hvor jeg sidder meget. Eller ude i børnehaver, hvor jeg sidder. For jeg kan ikke gået så meget, så derfor er det rigtig godt, at jeg får gået de her aftener. Alt hvad jeg kan. Og så, som sagt, så er jeg rundt i hele Frederikssund her. Lille Frederikssund by. Der er ikke nogen mennesker overhovedet. Der var Dratinien. Må jeg få den, eller om den stikker af? Det gør den tit. Her der skulle man så have haft det gule pineapple. Man kunne få lidt ekstra candy, når man for en gang skyld finder en Dratini. Ah ja. Det ser ud til at få den. Og se om Tristan får den. Men jeg er på udkig, og jeg bliver ved indtil jeg får en, jeg ikke har i dag. Sådan er det. Så må jeg gå hele natten. Men videre med mig. Her nu. Jeg har i hvert fald gået en 5-6 km nu. Og jeg har tænkt bare, at der kommer ikke noget i dag. Lige nu ser det ud som om, at der godt kunne komme noget. Hvis jeg er heldig. Det er ellers en af de her. Den der. Jeg går og bruger noget tid på. Der er problemer med frontkameraet. Hvad er det, vi gør lige... Jeg gør lige sådan her. Åh ja. Den her, den kunne jeg godt tænke mig have. Så nu skal vi se her. Den har jeg nemlig ikke. Jeg ved ikke, om Tristan har den. Mand, jeg har gået meget rundt her nu. Det er ikke ligesom i Roskilde, hvor man... hvis man kører lidt rundt i bilen, så finder man noget ret nemt. Her der skal man fandme sørme gå langt. Før man er heldig at støde over noget, man ikke har fanget endnu. Men det er nok også meget godt. Det er godt at få gået lidt jo. Og jeg er ved at smide telefonen. Kom så. Bil. Sådan. Lige Pokémon. Står bare i helt mørke her. Som sagt. Stadigvæk. Men der var der lige en ny Pokémon. Ligger. Lad os lige lure om Tristan. Han har også har det. Sådan der. Træk navn. Bum. Så er der lidt musik til jer. Var I heldige? Ja, det må jeg nok sige. Så. Så skal vi slå det musik fra det. Det gør vi hernede. Ah, Tristan havde den. Nå. Sådan kan det gå. Han er hurtig. Han er også bare effektiv. Den lille brud. Den der. Det kan være, den er bedre end den, han har. Gør vi sådan her. Og der er musik på det hele.
den der højere næb, jeg havde. Eller var den nu, jeg bliver i tvivl. Nu kommer der folk kørende i biler. Jeg ser, jeg hører den. Ej, min pokeball, det der er lavet på. LTTRT. Må det give held? En smule? Jeg troede ikke, jeg fik nogen nye dage, mand. Fedt. Det er ikke til Tristan. Jeg ved ikke, om det var bedre. Der har været mange herude. Tristan, han går jo på den lille fætter her. Han vil jo gerne have tredje udviklingen. Toasted Isle. Og ja, der har været mange af dem her. Det er som om, at det er næst, der er lige her. Fordi der har godt nok været mange. Men nu må jeg videre. Det er mørke. Jeg sidder med mig.